Så nu er DMH jo et specielt stævne. Kan du ikke lige fortælle lidt smule om, hvordan det her mesterskab det afvikles? Jo, altså stævnen bliver afviklet i et hold. Hver klub skal stille med minimum 9 drenge og 9 piger. Og så bliver der ellers svømmet alle løb. Og der er så 2, der skal stille op i hver eneste løb. Så bliver pointene talt sammen alt efter, hvor hurtigt man svømmer, efter det, der hedder fine point. Og det er så den samlede score for hele holdet, der er afgørende for, hvilken placering man får. Det er altså ikke noget med at få medaljer for hver eneste løb osv. Det er samlet som hold, man kæmper. Det lyder spændende. Der er jo 9 hold med, siger du. Og jeg ved ikke, hvor du regner med, at Triton kommer til at ligge henne, men du kan måske lige nævne nogle af det for nogle hold, vi skal op og møde. Jamen, i år er det faktisk kun 8 hold, fordi det ene hold har meldt fra allerede inden vi går i gang. Haderslev, de har simpelthen ikke nok svømmere til at stille op, så de har valgt at melde fra. Og det betyder så, at af de 9 hold, der ryger de 3 bedste op i det, der hedder 2. division, og de 2 dårligste ryger ned i det, der hedder 4. division. Vi kæmper for ikke at være et af de 2 hold, der kommer til at rykke ned. Det må vi sige. Vi kommer formentlig til at kæmpe med Viborg og med Frederikssund. Det vil formentlig være os 3, der kommer til at kæmpe omkring. Dem, der kommer til at rykke op, det er formentlig Hovedstaden, Lolland-Falster Alliancen og Sigma Svømme 2. Formentlig, men altså, man ved aldrig til dansk holdmesterskab. I har jo trænet meget intenst og fokuseret på det her mesterskab de sidste uger. Er du tilfreds med den indstilling og niveau, svømmerne har? Altså, de svømmere, vi har sådan set trænet rigtig godt. Vores udfordring ligger mere i, at vi har skiftet halvdelen af svømmerne ud fra sidste år til i år. Og det er selvfølgelig klart, at det har i hvert fald rent niveaumæssigt noget at skulle have sagt. Men altså, det materiale, vi har, de gør det rigtig godt, og jeg tror faktisk også, at vi kommer til at gøre det rigtig godt. Så må vi bare se, om de andre gør det endnu bedre her. Okay. Ja, der er jo også en del debutanter med, og der er et par helt unge drenge med til DMH. Har du nogle specielle forventninger til dem? Ja, altså jeg tror nok, at de skal komme til at gøre det godt, men den store udfordring er, at de er stadig årgangssvømmere, jeg tror det er 4 år endnu. Og dem, de kommer til at kæmpe mod, det er også dem, der hedder seniorsvømmere, så det kan jo være nogen, der både er 18, 20, 22 år. Og de er altså kun de her 12 år. Og selvom de er gode af deres alder, så er det svært at konkurrere mod dem, som har så mange års mere træning. Nu nævnte du også, at du stiller med et helt andet hold, end du gjorde sidste år. Du har også måttet sige farvel til nogle bærende kræfter. Oliver Sørensen, han har måttet trække sig med en skade, og Mathias KB, han er i Australien og svømmer. Det er jo noget, du først får gavn af næste år, forhåbentlig. Men tror du, det får nogle betydning for udfaldet og Tritons muligheder for at blive 3. Jamen det er selvfølgelig klart, at havde vi haft dem med, så havde målsætningen også set anderledes ud. Altså så havde vi været med i kampen om oprykning. Men man kan altid se på det, er man ikke med. Jeg vil mere fokusere på dem, vi har med, og jeg tror nok, de skal komme til at gøre det rigtig godt. Okay. Så har du nogle specielle forventninger til, hvordan mesterskabet forløber så når de 2 dage? Jeg tror, det bliver som altid meget intens. Det er fra mit synspunkt det fedeste stævne, der er på hele året. Det kan også være fordi, at det i virkeligheden er mig, der får lov til at bestemme det hele der. Og på en gang skyld, der får svømmerne ikke lov til at bestemme, hvilket løb de skal svømme. Vi sætter simpelthen det stærkeste hold samlet set. Okay. Så er der noget specielt, du vil fremhæve som afgørende faktor for, at det bliver succes, og også 3. division næste år? Altså, diskvalifikationer, det vil være katastrofalt for os. Vi har, altså med dem du nævnte der, som ikke er med i år, så har vi ikke den store bredde. Hvis vi har en disk, så vil det formentlig betyde, at vi mister en hel del point. Så diskvalifikationen, dem skal vi helst holde os fra. Okay. Jamen lad os håbe, at de andre laver nogle af de fejl, så det kan komme også til gode. Det så vi jo blandt andet sidste år, vi var lidt heldige med. Ja. Så vi håber, at den hårde træning og taktikken går op i en høj enhed, og så det bliver en stor weekend i Nykøbing. Og at vi vil selvfølgelig herfra også forsøge at sende nogle løbende statusrapporter i løbet af weekenden, så man kan følge med på hjemmesiden. Ja. Og så er det bare at sige held og lykke med det. Jo, tak.